Hej så sammen, og velkommen til en video i dag. Der skal vi optage noget mere Strander. Og jeg har været sådan, der var noget tid siden jeg har uploadet nogle videoer. Jeg ved ikke hvad så står, men det er jo meget, fordi jeg har været på skole, lejrskole, så har jeg fået uploadet en hel video, og så har jeg bare været mega træt siden, og så har jeg ikke lige kunne have været det der, du ved, jeg ikke lige haft humør, eller noget man siger, jeg har ikke lige været frisk nok, synes jeg selv, til at kunne optage en video. Men i dag, der skal bare en video udfylde her. Så ja, siden da, så har jeg jo ikke fået købt mit selv, så jeg har jo sådan min selv den udløbet. Så jeg har fået købt en anden selv, som jeg skal indrette i dag. Og det er en, det er stadig en donatorhylde. Bare på det. Men jeg står herovre ved shoppen, fordi vi lige skal have nogle ting midt over. Så jeg har kigget i den og set, hvad vi nogenlunde sådan mangler, og vi mangler faktisk ret meget. Men noget af det kommer man længere ind i episoden. Så det ved jeg ikke. Altså det skal lave en sige. I det så laver lige chest-tegner foran. Men jeg har også tænkt på et tidspunkt, fordi jeg har en ekstra account. Så jeg tænkte på måske på et tidspunkt at optage lidt inde på den, så optage Forterra igen. Og så imens så går jeg og høster for den her, så får jeg den op i B. Når jeg har fået den op i B, så kunne man jo have to sætter, så jeg kan komme hurtigere videre med den her. Fra den her blok af. Og det gjorde jeg noget i C, kan jeg huske. Nu skal vi i hvert fald bare lige have det der. Husk, det var lidt jern og det der lille cobblestone, man skulle med. Og jeg mener, at jeg gør sådan, den øverste etage bliver med wheat, og så nede under der bliver det med lidt cocoa beans, og så er det chest room, og så jeg har det der værd. Men det var ikke meget, jeg sådan skulle have. Jeg tror faktisk, det er den nok, for vi skulle have en ovn, og så skulle jeg have lidt, godt have lidt mere sten. Og så er det lapis, fordi det er der. Og vi skal også lige have fået lavet vores sværd og sådan noget forfra. Jeg tjekker lige for, at jeg er 100% sikker på, at jeg optager. Jo, jeg er i gang. Så der har drillet mig i dag med, hvad fanden der har jeg ikke optaget, og så har den ikke optaget, og så jeg prøvede nemlig at optage tidligere, inden jeg skulle til en fødselsdag, og så nu er jeg kommet her for fødselsdag, så skulle lige F11 igen. Men det er sgu fint. 2 sekunder. Det er jo bedste driller. Men det er sgu fint. Lad os lige komme over i træminen, og så lige få lidt træk. Det var faktisk jeg har glemt at køre noget max-rip. Jeg har taget kit high, for jeg har prøvet at optage den her en gang. Der mistede jeg så lige det hele. Så jeg tænker bare, det er crafting table. Vi skal vel have til nogle chests. Jeg tænker, hvad skal vi sige? 8 nok. Fordi to det til 1. Ja, så skal man have 4 til double chests. Jeg vil gerne have to double chests i hvert fald, lige til at starte med. Og så på 2 ovenpå på et tidspunkt. Det må så være nok. Nå. Så løber lige igennem skoven hurtigt for at se om vi kan nå over til min selvmetallisk maskine der. Og så kunne også være, at vi skulle prøve at tage en pulet senere. Jeg skal lige, hvor jeg har lidt iron gear på, fordi jeg skal helst ikke have det på. Og men det den her række her. Jeg skal også lige få lavet en dør. Så vi skal overhugge lidt mere. Ja, det skal vi. Det kan godt være, at vi skal det. Jeg ved ikke, men om der er crafting til, men du kan se, hvordan den ser ud nu. Jeg kan godt se, at der skal laves sådan en lille smule. Jeg ved den der. Hvorfor fuck kan jeg ikke fjerne den? Det var min. Jeg sgu ikke helt hvorfor. Hvorfor kan jeg ikke fjerne den? Det er måske ikke fordi det er en OP, der har haft den før.
Så har vi i hvert fald det her. Og så vi har vand. Jeg har også en kiste, så det skulle til mig. Og det kan sige dejligt nok. Jeg tænker lige, at vi råder noget af det der vand væk, for jeg får en spand, så det... Men så fik vi lige fjernet det her vand, sådan, det skal vi også lige have gjort. Undskyld, hvis jeg lige ikke det der med den her til sådan, jeg har optaget sådan, jeg er bare en lille smule træt lige nu. Så, men det må jeg lige, det overlever jeg nok med. Nej, der er nogen, der kan jeg godt bruge. Så kan man godt gøre sådan her. Så herover der kommer til at være chest room. Og så lige lave... Det kan også lave en gang, så har man så får man 3 døre. Så laver vi en kiste. Så nu når det vil lære det her system, så vil vi lige godt sætte en kiste. Så tager vi lige hugget den her ned. Og det er mine seeds. Men jeg tror, jeg kan prøve at se, om jeg kan få ryddet mere op i min chestes den her gang. For jeg kan huske, før der var der bare slet ikke ryddet op i min chestes. Så kunne man måske også have det lidt her også. Så man havde hele væggen her, og så lidt her eller et eller andet, man godt kunne bruge. Jeg skal bare stå for det her til at køre. Døren har vi fået sat, så lægger vi bare lige en stik seeds ind, og så lægger vi bare lige. Og så lægger vi bare lige de her seeds ind. Vi skal lige have taget af det kits. Ja, hvis det er kit. Pirat 2. Der fik vi vores svær. Kit pirat. Så fik jeg mit gear. Så fik jeg mit svær, og så fik jeg lidt mad. Så kigger jeg. Eksporten, sådan der. Det er lidt lædergear. Det kan vi gemme i starten, ellers rører det væk. Det er sgu nok lige så godt bare kaste væk. Kommer ikke til at bruge dem. For fjerne, fordi de ser grimme ud. Men det bliver trods alt så kun en indretning af sådan en episode. Og kaster vi lige dem her. Det kan ikke blive give. Nu var det, og så er det kit fisk. Grunden til at spille de derude, fordi vi får dem her. Og så kan jeg tage resten af armor på. Så får vi lidt af fiskestænger, som vi kan smide her. Og så har vi lidt, får vi lidt mere mad heroppe. Det er mit ord, som er livet, fordi jeg kan spise min ord.
Så har vi lige lidt jord og sådan lidt. Træls. Jeg skal lige gå over en gang. Hvad fuck har jeg for fat det så? Jeg skal lige lægge lige de her ting en gang. Jeg vil købe en økse, gå og købe hakke lidt af lidt træ. Og så skal jeg bruge øksen igen bagefter. Jeg tager en gang, så jeg tror der er en, der var død, så jeg har fået det. Men jeg håber sgu, at I kan lide at se stadig. Så. Men jeg skulle bare have uploadet et eller andet, og så tænkte jeg, hvorfor ikke uploade det herindefra? Hvorfor ikke gøre det? Jeg vil alligevel ikke. Jeg er så fast i mig, det er også lige meget. Jeg havde alligevel ikke så mange gode ting på mig. Vi kan jo altid bare gå og købe iron armor, hvis det er det. Lige gå en gang herovre. Det er træls, som så bliver slået ihjel. Vi tager en økse, og så skynder vi os derovre. Ikke at det der firma på, at det var også lidt dumt, det der. Ej, en økse. Og bare når vi ikke har noget på os. Alt på jorden bliver fjernet om de der 30 sekunder. Jeg er sgu lidt træt, så jeg sidder så optaget kl. 7:30 om aftenen, men jeg har været til fest, og det er lørdag og søndag, der har jeg ikke lige så meget tid, tænker jeg. Det kan godt være, der kommer en lille episode alligevel, hvis jeg lige får taget mig sammen. Fordi jeg vil gerne lave YouTube, men det er det der med, så skal man lave nogle af de videoer, det tager bare lige lidt tid, og så lige skal jeg tid til det. Det er ikke fordi jeg gider lave YouTube, det er bare det at lige have tiden til det. Det tager lige lidt ekstra tid. Så. Den er nok. Men jeg kommer snart også i gang med noget, der hedder hvad hedder det? Noget, jeg kigger på server, hvad kommer det til at hedde? 10.000. De næste episode, så kan det være, at vi går over mine, og så kan vi så får man få okay mange penge, synes jeg gerne vil være mine. Og så skal det så være, at vi får råd til sådan noget. Fordi det er faktisk, jeg tror faktisk, det var meget dyrt. Jeg tror, det koster sådan 50, 20, 10.000. Nej, der er en masse gear. Det kan vi lægge til med. Der er også en masse meloner. Det er også spændende nok. Nej, ikke meloner, det skal fandme ikke have. Hvor holder det? Hvad er det leather boots? Og jeg kan lige sætte jernummer lige der.
Hvorfor skal de tage alt mit træ? Jeg prøver bare at komme hjem med lidt træ. Man dør hele tiden. Det skal nok blive kedelig episode, men sådan er det jo. Ja, jeg har snakket om, hvad fanden serie vil komme frem. Og nej, det har jeg faktisk ikke snakket om. Der kommer sådan, jeg kigger på server, eller jeg har ikke snakket så meget om det. Hvor jeg kommer til at gå igennem med server og sige, hvad jeg synes om dem. Og kommer til at lave mange forskellige episoder for mange forskellige server. Kigger på mange server. Så alle mulige andre ting kommer så i den første episode, som kommer nok måske i morgen, kunne godt være. Og måske starte en for Grandecraft. Det kunne godt være. Det bliver i hvert fald en på et tidspunkt. Men vi skal have de der 30 stykker. Jeg tror, jeg vil tage 40 med, fordi jeg tror altså ikke stadig jeg har. Jeg ved du hvad, vi tager i slutningen af episoden, så tager vi vores lettergear på, så går vi herover, så tager vi lige en af gang, hvor vi køber den anden dyreste eller dyreste, og så tager vi lige en enkelt billet. Det kan vi sgu godt. Bare lige for, at der bliver lidt sjovt. Jeg tænker bare lige, at vi tager lige at forplante det der seed to eat, vi har. For lige at sætte det der cocoa beans farm op også, og så efter der, så tager vi vel bare det sted over. Nej, jeg bruger sgu da ikke åbne, det er sgu da derfor. Hvor sgu da noget? Hvor sgu da lige her? Nej, jo, der bruger lige her. Så derfor jeg ikke kunne finde hus her. Så de er i gang. Og så lige tage vores ting her. Så vi får lige fjernet det her, så får vi lige sat det der jord på, og så går vi over godt det der, og så er det sgu tid til at slutte den episode af. Den er nok også blevet i kvarter 20 minutter lang, og jeg ved godt, den er kedelig, fordi jeg ikke snakker og sådan, men jeg er bare træt, og det kan jeg ikke gøre for, og jeg kan lidt over det bliver bare ikke standard. Det er bare, at jeg skal have uploadet et eller andet, for jeg synes egentlig, jeg kan være tilfreds med det arbejde. Eller ikke arbejde, men for jeg føler, at jeg kan være tilfreds. Nej, det kan vi ikke. Så skal vi jo gøre det her. Var det hende der? Hvorfor går man kun én?
Så får vi lige, vi skulle lige sætte det her over, og så efter det, så skal vi sgu ned lige at få gjort det der. Hvor der er en masse fakler han forhåndsliste, hvad jeg først skal gøre. Iron lægger vi her, så lægger 3 her, og mere 3 her. Det kommer så der. Der, og så Iron, det er jo her. Har jeg ikke, er det dødt, jeg ikke har sagt? Rip my big time. Så tror jeg faktisk, jeg er færdig med det her. Lad os se, om der er nogle af dem her, der er klar. Nej, den er klar. Til næste episode har jeg nok taget kittet lidt med, så der kommer fuld op, og der kommer fuld herinde. Jeg har fået lidt mere tools og sådan der skal, men jeg har lovet, at vi gik noget, jeg tog det der hurtigt engang. Og ved du hvad, jeg føler mig nok i dag. Jeg føler mig nok i, så vi tager den dyreste til 20.000. Jeg skal bare ikke dø. Hvis jeg dør, så vi går ikke over og køber igen, hvis jeg dør. Kommer den ikke over efter? Jeg logger den lidt. Skal vi lige... Håber ikke nogen, der kæmper op. Vi tager chancen. Jeg tror, det er første gang nogensinde, jeg har gjort sådan noget her. Jeg synes, det er virkelig noget, der skal spille penge. Please give mig de der omkring de der. Bare giv mig diamond. Nej, 4.000, nej. Jeg var så tæt på, hvis en diamond, så får jeg 30.000. Hvad er det med den her, den koster 5.000, jeg skal bare diamond. Jeg tænker, at sige tak for i dag. Og jeg håber, at jeg godt kunne lide videoen, selvom den blev lidt lang, og jeg har ikke snakket så meget, og jeg er træt, men jeg håber, at vi ses igen en anden gang.